Vi har lidt svært ved at forstå meningen med det her, og hvad vi egentlig skal gøre med opgaven, men nu prøver vi. Det kan være svært for et lille land som Danmark med deres åbne økonomi, når man får krav for en globaliseret verdensøkonomi, hvor de stiller krav til en, og også selv Danmark stiller krav til sig selv, og som så skal opfyldes. Ja, vi har i vores redegørelse ligesom skrevet nogle samfundsøkonomiske mål, og så har jeg redegjort for, hvad globalisering er. Og jeg kommer med nogle klare udvekslinger om, at det er en god ting, som at vi får en hel masse nye transportmuligheder, kommunikationsmuligheder, ny teknologi. Men for at det ligesom skal kringle sammen med vores analyse, og har jeg tænkt mig ligesom at prøve at adde lidt til i forhold til det her med, at store firmaer rykker ud i lande, hvor at der er mere lempelige miljøregler, for ligesom at kunne spare nogle penge, nogle lette penge, for ligesom bare at rykke ud i et land, hvor at miljøreglerne overhovedet ikke er det samme, som vi for eksempel har i EU eller i USA for den sags skyld. Så det er jo også noget, vi skriver om i vores analyse. Så ja, det har vi ligesom prøvet at koble til. Yes, i analysen kommer vi ind på det her med social dumping og den her PSO-aftale, som vi har hernede. Og det svarer jo lidt på vores redegørelse om, at vi enten får den her PSO-aftale, men så er der også en mulighed for, at virksomheder flytter til udlandet, fordi det simpelthen er billigere. Og som Peter Holk også forklarer det, så koster det rigtig mange jobs at have den her PSO-aftale. Omvendt så har vi jo selvfølgelig også nogle mål på det her område, om at vi godt vil have en grøn miljøpolitik, hvilket bliver truet, men samtidig så er der også nogle virksomheder, der skifter eller flytter til udlandet, fordi det simpelthen ikke kan betale sig. Ja, i konklusionen har vi, i diskussionen har vi lavet lidt om i spørgsmålet til, hvordan kan man realistisk indfri alle de samfundsøkonomiske mål i en globaliseret verden. Og der er både gode og dårlige sider af en miljøvenlig økonomisk politik, da det tit påvirker ledigheden negativt, fordi at omkostningerne bliver dyre, så virksomhederne ikke har råd til så mange arbejdere. Og det er fordi, at det er svært at være konkurrencedygtig, hvis man skal indfri alle de samfundsøkonomiske mål. Så vi har derfor ikke råd til at være så realistisk, hvis man skal bevare ligevægt på betalingsbalancen. Så lønningerne stiger, og så stiger ydelserne også, hvilket kan betyde øget import og svækket eksport. Og konklusionen er så, at Danmark står over for nogle udfordringer, hvis vi skal bevare de samfundsøkonomiske mål, samtidig med, hvis man skal være konkurrencedygtig i den globaliserede verden. Jeg synes helt klart, at man skal være miljøvenlig, altså have en miljøvenlig tankegang, fordi at det både kan betale sig sidste ende, og så at man også skåner miljøet. For eksempel hvis man så har en oliefabrik eller noget lignende. Og det er jo klart, at det er dyrt i starten, hvis man for eksempel skal fylde en hel mark med solceller. Men jeg synes helt klart, at man skal gå ind for at være miljøvenlig, så fordi det betaler sig sidste ende, hvis man passer på miljøet, både økonomisk og miljømæssigt.